Jeg synes, det er sjovt at skulle med bue, fordi at man skal sådan blive bedre og bedre. Det er ikke så vigtigt at ramme, det er bare sjovt sådan at skyde. Vi har de små elever på landsbyskolerne. Vi har på campusskolerne, hvor det er 7. 8. 9. 10. klasserne, vi bliver booket til events og den slags. Og vi har endda været ude for, en af lærerne, de kom og fortalte os, at de troede slet ikke, vi var der. Fordi at der lige pludselig, så er de så koncentreret, fordi de laver noget, de ikke er vant til. Og de er slet ikke vant til den der ro og konsekvens, som vi står med. Vi er nødt til at skubbe buen væk fra os, samtidig med, at vi trækker tommelfingeren sådan her ned, og så skub op under kindbenet. Det skal være sådan her, lige bagud. Det er sjovt at gå til bueskydning, fordi når vi opvarmer, så leger vi også lidt ind imellem. Og når vi også skyder, så er det også sjovt, fordi altså, så skal vi også koncentrere os. Det er vigtigt, hvad I selv skyder, og det er vigtigt, hvad I selv tænker. Vi fokuserer udelukkende på det mål, vi vil ramme, og det er det, der er det afgørende. Vi kommer 4 gange på skolen, og de 4 gange, det gør, at vi har været, hvad skal vi sige, grundprincipperne igennem. Det er sgu flot. Skud 2. Nemlig ro, koncentration, at du gør tingene under kommando. Skud 5. At det er, at du oplever præcisionen og den glæde, at du har ved selv at præstere. Skytte 7. Vi prøver at bruge meget tid på at rette dem op, på at forstå, hvad core betyder, hvad det betyder at have balance. Er I klar? Man må godt være stolt af at skyde med bue. Øj! Frem med brystet. Øj! Spænd til maven. Det giver en fornemmelse af, at I skal stå ligesom en græsstatue. De der 4 gange, det er faktisk nok til, at det er, at de får en helt anden fornemmelse af sport, end de ellers har i forvejen. Det er nemlig rigtigt. Det sjoveste ved bueskydning er, at man sådan kan se, at man bliver bedre og bedre.